Oplever du ofte, at den maskine, der står på dit program, er optaget, når du skal til at køre den? Vi kan ofte komme udenfor i et kommercielt træningscenter og sidder en eller anden tosse og optager den maskine, som vi gerne vil bruge. Men heldigvis er det kun redskaber til at træne de samme muskler, og er derfor ikke en nødvendighed, at vi lige præcis laver den her øvelse. Fordi en wide grip seated cable row og en incline dumbbell row træner sådan set de samme muskler. Det ene bruger vi bare kabler, og det andet bruger vi håndvægte. Så hvis den maskine, du skal bruge, er optaget, når du kommer ned i træningscenteret, så find en øvelse, som minder så meget om den øvelse som muligt. Og det kan både være kabel, en maskine, en playloaded maskine, eller håndvægte eller stænger. Det træner alle sammen de samme muskler, men husk, du kan også bare lige spørge ham tossen, hvor mange sæt han mangler.